Vi har valgt Palomat pallemagasiner på grund af, at de har egentlig et rigtig godt, simpelt, enkelt produkt, som vi kan bruge i vores produktion. Samarbejdet med Palomat har været godt igennem alle årene, jeg arbejder sammen med Palomat. Det er fra vi spørger til vi får et tilbud eller et svar, det går højst et døgn eller to. Jamen, vi har valgt Palomat, fordi at de har et simpelt program, et standardprogram inden for deres pallemagasiner. KVM har altid haft et godt samarbejde med Palomat, og de leverer altid til tiden, og kvaliteten er i top.